batteri. Den tager jeg. Skal jeg ikke bære dem for dig? Nej, jeg kan selv. Jeg er næsten lige ved. Ups. Det er okay. Jeg tager det op. Nej, det kan jeg gøre. Okay, her er køkkenrullen. Jeg går i gang med omeletten, lille skat. Jeg slår lige æggene ud. Må jeg ikke hjælpe med at slå æggene ud? Ja, lille skat. Skal jeg så ikke ordne det her, så kan du gå i gang med æggene. Tag en metalskål hen i skabet. Okay. Du er den her, mor. Mand. Min mave rumler. Hvor mange æg skal der i en omelet? Tre eller fire. Jeg er sulten. Jeg tror, vi tager fire. Et, to, tre. Kom så, Bingo. Lidt hurtigere. Fire og nej. Sådan. Hvordan går det med æggene, Bingo? Der var fire. Hallo? Er der ved at være morgenmad? Den er på vej. Okay. Først er spanet er ved at være knotten, men vi lader os ikke slå ud, Bingo. Fik du den? Slå ud. Du godste. Undskyld, Bluey. Det er okay. Jeg skal nok tørre op. Tak, Bluey. Okay. Prøv igen, lille skat. Jeg holder den lige for dig. En smule hårdere, lille skat. Giv den et ordentligt gok. Lidt for hårdt. Nej, lille skat. Skallerne skal ikke i. Lad os prøve igen. Okay. Hallo? Hej. Får jeg snart morgenmad i munden? Den er på vej. Jeg giver bare lige Bingo lov til at hjælpe mig. Nu vil jeg ikke brokke mig, men... Undskyld! Var det min morgenmad? Det var et stort et.